Badekarret var ikke kun til at bade i. Man brugte såkaldte langbade til at berolige meget urolige patienter. Her skulle de så ligge i 36 graders varmt vand i flere timer. Nogle gange hele dagen, hvorfor de fik maden serveret her. En anden slags bade var aftenbade, for dem som led af søvnløshed. De skulle ligge i varme karbad i 20-30 minutter. Endelig brugte man også vådindpakning. Det vil sige, patienterne blev svøbt i våde, varme lagener og pakket ind i tæpper. Hensigten var, ligesom med langbade, at berolige patienten. Der var lavet nøje instrukser for behandlingen, da den kunne fremkalde forskellige symptomer. Blandt andet forfrysninger, hedeture og besvimelse. Vandets temperatur skulle styres meget præcist på 36 grader.